Så klokken ved at være 12 middag. Der er masser af sol i min lejlighed. Det er rigtig godt. Fordi så kommer der også varme ind. Så kan jeg lige få lidt varme i dag. Den er også over 20 grader nu. Og dejlig meget sol her. Klokken den er snart 12 meter her. Så jeg vil lige se nyhederne 10 minutter. Så vil jeg fortsætte med Netflix. Jeg er nået til episode 9. Men nu har jeg set 8 timer med sådan nogle teenage zombier på gymnasium. Så det begynder at blive lidt ensformigt. En hændelse i lejren ændrer militærets forståelse af virussen. Et stormvejr aflader opmærksomheden, og gruppen beslutter sig for at bevæge sig videre. Men det er stadig, der er en gruppe teenager på det gymnasium, er fanget. De har kæmpet sig op på taget her. Og der er kommet en anden psykopat zombie teenager, som er blevet sådan halv zombie, halv menneske. Han skal op og hævne sig, fordi der er en, der har trykket et øje ud på ham. Så han har kravlet op der nedløbsrør nu og skal til at dræbe dem. Jeg ved ikke, hvad han laver. Men jeg vil lige se nyhederne her. Men der så mangler så både 10, 11, 12, der er så 3-4 timer mangler, den var altså en time, den her. Men jeg vil lige se nyhederne nu, jeg uploader ikke lige det her lige nu, tror jeg.